Ja, så er jeg ankommet til Boutique Hotel Postgården, som ligger i Holsted mellem Esbjerg og Kolding. Og faktisk er det her hotel et gammelt postkontor, som er næsten 100 år gammel. Og efter en frisk runde golf, så bliver det godt at få et varmt karbad og en god middag inde på det blå tog her bagved. Super, super hyggelig morgenmadsrestaurant, og her har vi Suzette, som er direktør og ejer. Der er en spændende historie fra Afrika og Frankrig, og nu landet i Holsted, ja, sammen med sin mand, der er pilot. Og byder gerne velkommen også på hotellet fra. Her har vi en dejlig morgenmadsbuffet. Super hyggelig stemning. Golfbaner inden for en halv times kørsel, så det er bare at tage fat.